Hej og velkommen til den her episode af Udfordringsfredag. I dag har min mor givet mig 3 udfordringer, men I skal altså give mig nogle udfordringer for alle de dage, der går. Men lad os starte med den første challenge. Den første challenge er, at jeg skal læse 2 bøger på bagsiden op. Så derfor finder jeg lige 2 bøger, som jeg kan læse op for jer. Og det er mine yndlingsbøger, jeg skal læse op for bagsiden. Jeg glæder mig til det, så lad os bare komme i gang. Vi ses! Nu har jeg fundet mine 2 yndlingsbøger. Jeg har Zombie Dice. Nu læser jeg den op. Hej, jeg hedder Jimmy, og jeg befinder mig midt i den mest bizarre zombie-apokalypse. Alle de voksne i min by, Skodby, er blevet forvandlet til zombier. Ikke de almindelige kødædende zombier, som dem du ser i filmen. De her zombier er køer. Zombie-køer. Seriøst, de stavler, prutter og mumler. Og hvis du bliver ramt af deres savl, er du på den heldigvis har mine venner og jeg lagt en plan for at stoppe dette vanvid. Det var den første bog. Så har vi J.K. og Zombie Dice er lavet af... Ej, det står der ikke. Men den her bog, det er Harry Potter og Det Vises Sten. Den er lavet af J.K. Rowling. Jim Case Elsioner rører mig dybt. Jeg elsker hans fortælling af Harry Potters verden, og jeg følger mig bæret og taknemmeligt over, at han har skænket den sit talent J.K. Rowling. Den næste udfordring var... Jeg går lige ned og spørger igen. Velkommen tilbage. Min mor har sagt, eller min familie har sagt, at jeg skulle finde et stykke legetøj, som jeg har glemt, men som jeg nu finder. Her er det. Jeg kunne stå. Undskyld, det tager lidt lang tid, men jeg er nødt til at sætte det et sted. Men jeg finder det lige hernede. Jeg skifter lige kameraet. Nej, det gør jeg ikke. Vi ses lige om lidt. Nu har jeg også fundet mit yndlingslegetøj, som jeg ikke kan huske. Men hvis jeg ikke har sagt det, så skal I sige, hvad jeg skal gøre næste gang. I må sige lige, hvad jeg har lyst til. Og nu har jeg fundet det, så det er sådan et benzinur. Ret fedt. Det tænder jeg lige. Så ser den sådan her ud, presset sammen. Så skal man trykke på sådan en knap her. Så kommer man højt op, så kan man dreje. Så vil jeg vælge at være en eller anden. Og så vælger jeg at være ham. Så siger han noget, når man trykker på en grøn knap. Det var det.
Må jeg ellers slukke for den? Når man lad os gå til udfordring 3. Min mor sagde, at jeg skulle bygge et hus ud af Lego. Det er let. Så derfor bygger jeg lige. Det bliver måske lidt kedeligt for jer. Så derfor gør jeg lige på. Jeg ser, hvor lang tid det tager. Jeg henter klodserne. Så kan I se her. Det er som et værelse, og tiden starter nu. Jeg har ikke nogen klodser. Undskyld, det kunne jeg ikke gøre, for jeg har ikke nogen klodser. Men så må vi finde på en anden. Den sidste er træd i nogle Lego-klodser. Det er fordi, jeg kunne ikke komme på andet med Lego-klodser, og det skulle være med Lego-klodser. Så lad mig se. Eller vi stiller den her. Prøv at se. Der er Lego-klodser lige her. Lige her. Det skal jeg træde i. Er I klar? Og det er challenge 3. Er I alle sammen klar til at træde i det? For det gør jeg nu. Som jeg sagde før, det er lige her. Jeg glæder mig ikke til at træde i det, men jeg skal. Jeg vil bare sige, at det gør mere ondt at kun træde i én, så det gør jeg lige. Det var alt for i dag. Husk at skrive nogle kommentarer, hvad jeg skal gøre på næste fredag. Husk at subscribe, og vi ses.